Ja, jeg står her med landstræner Lars Nørgaard Pedersen. Og Lars, fortæl os lidt dit indtryk af det danske mesterskab. Altså, det er lige netop overstået. Jeg synes, at vi fik en rigtig, rigtig værdig vinder og nogle de rigtige medaljetagere. Der skete jo en hel del i dag, både i første og anden omgang, og spændingen den forblev helt til slut. Og jeg synes, at man må anerkende, at Lars Bak har de sidste par uger sagt, nu har han hest, der springer osv. Og hvis man har fulgt den her i weekenden, jeg så den også selv ved nationsspringningen i Østrig sidste weekend, så kan man kun give ham ret, at det ser ud til, at han har en hest, der kan vokse til en hest, der er international topkaliber. Det er jo spændende for dig i et år, som er EM-år på hjemmebane. Er du en positiv mand efter mesterskabet? Det synes jeg, jeg er. Der dukker jo altid et nyt emne eller to op i løbet af sådan et mesterskab. Måske ikke til EM til sommer, men til fremtiden. Jeg synes, vi så masser af god ridning, velovervejet ridning. Men det viser også, at når vi kommer på det her niveau her, at det bliver søndag, at hesten har gået 4 omgange, så skal der gode heste til. Og det er måske på det punkt, at det halter en lille smule. Ja, fordi banerne, der mødte rytterne her, det var jo bestemt et mesterskab værdigt, eller hvad er dit indtryk? Ja, altså det er jo klart, det er jo ikke helt det niveau, vi rammer i Herning, men jeg synes, det var rigtig, rigtig passende. Vi er stadigvæk i maj måned og skal vurdere hestene og skal bruge det til at gå den danske mester med, men det skal jo samtidig være således, at hestene er friske til resten af sæsonen, så jeg synes, det var passende, men alligevel så fik vi også skilt forne fra bukkene. Næste store opgave for landsholdet, det er CSU i Bernstorffparken på hjemmebane. Ja, der er lige præcis 14 dage til i dag, og der gør vi det, at vi gør vores tanker her i aften, og så i løbet af morgen, der sætter vi navnene på de 5 mennesker, som skal være bruttohold, eller de 4, der skal ride i København, men alle dem, vi så til start i dag, det DM er næsten alle sammen klar til start i København. Jamen, det bliver jo spændende at følge rytterne fremover. Tak for det.